med i den fornemme yndlingedivision. Træner Richard Søllertorps tropper skulle møde Køge i premieren. Skønt forårsvejr på Rønne Stadion Nord på AK's anlæg til premieren her i yndlingedivisionen mellem FC Bornholm i de rød-hvide grønne dragter mod Køge, den professionelle klubs talentfulde spillere. Her er det Jesper Sneholm, den farlige center forward fra Køge, der i starten af kampen viser sin målfarlighed. Fremragende scoringer 1-0 til køgenserne. Så er det Thøgersen, der er på færre på venstrekanten indover, men Mathias Jensen når ikke indlægget. En af de situationer, der skal udnyttes, hvis man skal være med her i yndlingedivisionen. Dennis Bo Pedersen forsøger, og Rune Poulsen på riposten. Fremragende kanonskud udligner til 1-1 for FC Bornholm her i slow motion. Dennis Bo forsøger at finde en inde foran, men Rune Poulsen trykker af. Herlig kanonskud og 1-1. Der er dejlig nerve på det bornholmske mandskab, og det er vigtigt, når de møder hold, der måske kollektivt er teknisk bedre end dem. Men Køge er et meget hurtigt mandskab, og her er det Radan Mihajlovic, der udnytter sin hurtighed og bringer sjællænderne foran 2-1. Bardak er en af de andre hurtige offensive spillere. Han ligger på højre kanten meget her indover, og Sneholm er altså meget målfarlig derinde. 3-1 til sjællænderne. Dennis Bo er en kreativ og også målfarlig spiller. Her finder han Mathias Jensen, går dejligt fri i hullet, men ikke fart nok på afslutningen. Så ny situation, der viser hurtigheden i det sjællandske angreb, og herligt lop over Dennis Kofod. 4-1 til gæsterne. Rune Poulsen dribler, udfordrer og forsøger sig, men stadig 1-4. Skal vi se en ny situation, der viser Dennis Bo's tekniske kvaliteter, finder igen Mathias Jensen inde foran, men stadig kun én scoring af bornholmerne. I stedet er det Jesper Sneholm, der viser sit store fodboldtalent. Han kan få en professionel karriere. Fra 30 meter hammer han bolden i nettet. 5-1 til Køge i overkanten efter spillerchancer, men de er mere effektive end bornholmerne. Her fra 30 meter 5-1 efter første halvleg til Køge. Så er vi anden halvleg. Bardak slipper fri på højre kanten, og Ambrosen har ikke nogen til at bakke op bag sig, og det udnytter Bardak og bringer Køge foran 6-1. En voldsom føring, og Rune Poulsen er stadig dejligt direkte i sit spil. Første berøring dårlig, men han får alligevel afsluttet, og stadig 6-1 til gæsterne. Så er et eksempel på godt angrebsfodbold, men også et eksempel på den manglende effektivitet. Bornholmerne har masser af talent, men de mangler altså effektiviteten inde foran. Og til slut sørger først Sneholm og derefter Stoltenberg for, at Køge sejrer hele 8-1. 80 piger og drenge fra hele landet er lige